den her video i dag, så vi ser på årsiden, så bliver det her. Oh my fucking god, oh my fucking god. Er I klar, er I klar, er I klar? Bean Boost Jelly Beans og Marie, hun er med, fordi at, som I så i mit julegave haul, som jeg nok skal linke ned, hvis I kan se det, så fik jeg dem af MAC, og det er simpelthen det, vi skal lave i dag, og vi har 8, er det godt? Vi har selvfølgelig 16 smage, men der var to, der hører sammen, eller hvad det hedder. Og vi har vand. Bum. Det var lidt på en mange computer. Og så har vi pose klar. Yeah. Vi har gjort det, at dem, der får flest i den her pose, brikpose eller hvad man kalder, de har tabt, eller personen har tabt. Så jeg tænker sådan, at vi skal komme i gang, fordi vi er so exciting. Det er baby wipes eller kokos. Så 3, 2, 1, er du klar? Det er baby wipes. Hvordan smager din? Det smager altså noget slik, man kan købe sådan på tanken eller sådan noget. Det smager sådan. Det har en dårlig eftersmag. Af kanel. Kanel? Ja. Det er i hvert fald ikke kokos, det her. Det er så enten, hvad var det nu? Smørpopcorn eller rådne æg. Ja. Sådan. 3, 2, 1. Der bliver i posen. Føj, hvor smager det gudstønne. Det er da helt sindssygt. Åh, hvis jeg lige har slik. Ny. Var det rådne æg? Ja. Jeg tror, det 100% det var. Man fik den lidt brækfornemmelse. Pøja. Du tog mit vand. The next one is hundemad eller chokoladebryd. 3, 2, 1. Jeg har chokoladebryd ind. Ej, chokoladebryden, den smagte bare sådan rigtig godt kakaoagtigt. Bum. Godt, vi havde en pose, der jeg kunne mærke. Ej, prøv lige øjne på mig. Ej, det er slemt. Det lugter af røde, det nyder, det er virkelig slemt. Jeg var så tæt på at brække den her pose. The green one. Yeah. Lemon eller nyslået græs is the next one. Okay. Lemon. Du har nok græs, fordi lemon det er meget. BAM! Er det meget bam? Det er ikke fordi det smager særlig meget, synes jeg ikke. Var det ligesom den første? Man kunne ikke rigtig smage sådan, hvad det var. Okay, hvad er det her for en? Det er det ikke bræk? Er det? Så stop ikke. Nej, det var den der, der sådan på. Hvad med den blå? Hvad er det? Det er tandpasta og... Hvad var det? Blåbær eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Der er så drejebær. Blåkanillo, blåkanillo, blåkanillo. Og ja, fuck ad. Jeg har stadig den der ulækker bræk, for dem simpelthen er sådan, at det er lige ved at komme op. Are we ready to more disgusting food? More disgusting food. Okay, we take the blue one, og det er... Tandpasta versus blåbær. Nej! Den er jeg ikke så bange for. Så meget tandpasta. Det ved du med det samme. Blåbær. Hvad smager blåbær af? Det er de der slikkepinde. Blå slikkepinde med de der hvide. Er det sådan, det smager? Ja. Shit, det her smager fuldstændig af tandpasta. Altså en rigtig børnetandpasta. Sådan noget med ham der. Hvad hedder ham der postmand? Peter Post. Peter Posten, kom med. Den pære skulle. Nå, ja. Man ved bare med det samme, at det her, hvis det var ligesom en limon. Stinkende sukker versus tutti frutti. Jeg vil have tutti frutti, og sådan er det bare. Stinkende. Jeg tror, det her det er stinkende sukker. Jeg har gået fitnessen over. Jeg ved ikke, om det her det var stinkende sukker. Hvis det her, det var tutti frutti i går, så smagte den ikke godt. Jeg er ikke sikker. Ej, jeg har sådan lidt bræk fornemmelse i munden. Fersken versus bræk. Bræk. 3, 2, 1. Au!
værre end, hvad var det for hundemad. En hundemad? Jeg forstår ikke, hvordan hunden kan spise hundemad. Nej. I don't understand it. Okay, så skal vi lige... vi skal lige finde ud af den. Vi skal lige der. Finde ud af, hvad den sidste er, fordi det står på sådan noget spasset sprog. Krudødinis naspul. Usimand versus pære. Og vi har pose klar. Og vi skal have... Det er virkelig sådan, når man lige har fået smagen væk, så snakker du, og så kommer det bare igen. Okay, 3, 2, 1. Ej, giv mig slikker, det smager nu. Nej, jeg tog det sidste. Ej, den smager godt. Den smager som en rigtig real pære. Gør den? Mm. Ej, Mark, den smager virkelig slim. Den smag... Nej, den stank. Den stank i munden. Ja, jeg har sgu aldrig smagt brusmiddel før. Smagt af real duft. Som så er lugt. Brusmiddel. Okay, og let's see how the winner is. Okay. Åh, der er næsten ikke engang at tykke på. Ad, Maria, hvor er det klamt? Det er heller ikke fra. I have tried! Du skal ikke vise det. Det er da ulækkert. Men the winner is Maria. Og ja, det var faktisk alt for den her video i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at like, abonnere og kommentere. Glad for alle tre ting, som jeg altid plejer at sige. Og oh, ellers, så var der ikke rigtig andet end at sige. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Ja. Like, like, like. Abonner, abonner, abonner. Kommenter, kommenter, kommenter. Oi. Yeah! Lad os lide noget søndervand. Det var slet det der. Hey, man kunne se lyset, når det er, du går ned. Og det er man nok... Man kunne se det begge steder. Hej, hej! Hej, jeg kom bare!